Du gjorde det også før, du Lars. Det var ikke mig, der gjorde det. Du skal passe på med det. Du er god mod at pas på den, god! Beskyt! Beskyt! Kom! Beskyt! Du må til hjælp med børnene. Jeg skal tage det med styret. Nej! Hvor mange liv har du? Mange. Ud! Ud! Kom, han siger, vi må lade være at sige ud! Nej, kaffe! Nej! Ud! Nej, lad være. Når jeg kigger, nu skal den nok klare. Klokken er derinde. Ja, det ved vi. Det er René. Ja, hold din kæft. Jeg skal ikke sige, hvem det er, så det er sjovt. Hvor er jeg godt? Yes! Generalen er død. Kom! Jeg har lavet en vogn. Hallo, healer! Hold på healeren! Du ønskede at slå på healeren! Healeren må ikke dø. Healeren må ikke dø! Healeren, hvor er han? Der ligger en masse. Healeren! Nej, hun er der! Nej, det der, det er healeren! Træd på healeren! Hun må ikke dø! Hun må ikke dø! Nej, drengen! Det er ikke godt. Hvor er Ida? Ida! Kom nu her, mand! Kom ind! Ja! Du vil! Kom nu! Kom nu. Kæmper du, hvis du vil? Jamen, du kan nok blive healet. Nej, Kom nu! Jeg er ikke særlig god til det. Ja, det går der der! nej, for han har kommando. Jeg er taget væk over ham. Du bestemmer ikke over ham. Generelt til at Heller ikke mig. Hør efter, hvad han siger. Det sneer, det sneer. Hold nu, fokus! Nå. Hold fokus! Det sneer. Hold fokus! Skjoldmure! Yes, me! Nej, hold fokus! Ja! Skjolder! Kom herfra! Alle stemmer. Hold Skal vi så lige, så skal vi helt